Next Invoices strømliner jeres håndtering af købsfakturaer. E-fakturaer modtages automatisk i Next. Next behandler dem og danner posteringer på leverandører og projekter i Dynamics NRV. Korrekt projektregnskab giver hurtig kundefakturering. Og leverandørbetalinger til tiden. Papirfakturaer scanner du og sender til Next Cloud Scan. Cloud Scan aflæser fakturadata automatisk og videresender dem til Next Invoices. PDF-fakturaer i e-mails videresendes til Next Cloud Scan. Resten sker automatisk. Enkelt, effektivt og fremtidssikret med Next Invoices. Next way. Making good business run better.